Goddag og velkommen her til Palles kanal her i Østland. Vi skal se en reportage, Unik Museum i Randers. Det lukker, holder ingen søvnløs. Jeg så sparebøsser overalt, og det kommer her i slet herfra. Jeg er på besøg i Danmarks største og eneste museum for sparebøsser. Museet ligger i Randers og rummer knap 3.600 forskellige sparebøsser. Ja, det er et meget spændende museum, der findes i en kælder under et pengeinstitut midt i Randers by. Og det hedder Sparebøssemuseet, og det er det største og eneste i Danmark, hvor vi har 3.500 sparebøsser, der er udstillet i glasmontre. Og det er vores direktør, som nu er pensioneret, Jacob Lett. Han samlede på sparebøsser selv, og da han havde 850 derhjemme, der kunne han ikke blive ved med at have dem. Og så er den her kælder, vi sidder i, den brugte vi stort set ikke til noget, så vi blev enige om, at vi ville stille nogle glasmontre op, og så kom sparebøsserne deri. Så kunne alle, der kom her, der skulle ind i kundeboksen, se på sparebøsserne. Og så på et tidspunkt var Jacob Lett i bestyrelsen for et kursuscenter over i Korsør, hvor der var et museum. Der stod 2.500 sparebøsser, og der, det kunne de ikke blive ved med at få bemandet. Det var der simpelthen ikke penge til. Så han spurgte, om vi kunne få det overdraget her til Randers, for vi havde mere plads, så vi kunne godt sætte nogle ekstra montre op, og så fik vi dem herover. Altså det her er jo en samling, der går fra 1650 til 1940, og den ældste sparebøsse, vi har på museet, den er fra 1650. Det er den der lille kugle sparebøsse, som der er blevet fundet ved en udgravning i København. Og der er så nogle kunstnere, der er interesseret så meget for lertøjssparebøsser, familien Ehlers. De har så kunnet finde tilbage til, at den kommer derfra. Fra 1902, der blev den pengepostkasse påbegyndt hos Glud og Marstrand, som jo er et dansk firma, der stadigvæk findes. Fantasien har jo været stor, da man har lavet sparebøsser. Der er jo simpelthen dyr og fugle og kasser og krukker og dåser i alle afskygninger. Ja, efter 29 år er det nu slut for Unik Museum her i Randers. Inger Christine Nielsen, hun har været leder på stedet i over 20 år. Det var alt herfra. Vi siger tak for i dag og have det godt til, vi ses en anden dag. Og hvis man sådan kigger lidt udenfor, så, ja, så er det regnvejr og rusk og måske hagl og kraftig storm her i løbet af næste timer. Tak for i aften. Ha' det godt til, vi ses.